Nu skal vi gøre brug af bagvæggen i forhånden. Det fede ved det er, at der er rigtig, rigtig mange af de ting, vi lige har lært på den almindelige gennemførelse af den normale forhånd uden bagvæg, som går igen i brugen ved bagvæggen. Den eneste forskel, vi har, det er, at hvor vi før trådte frem og havde vægten på vores forreste ben, mens vi ventede på, at vi skulle gennemføre slaget, så skal vi nu træde tilbage i stedet for. Det, I skal forestille jer, det er, at I står ude i jeres entré, har jeres størkarm, går ind til siden, klar til at byde gæst velkommen. I det her tilfælde, så er det bolden. I står klar, bolden kommer indenfor i døren. Det, I gør, det er, at I træder tilbage og siger velkommen. Bolden kommer ind, og så herfra, så er det fuldstændig de samme principper, som vi lige har gennemgået med den almindelige forhånd. Så vi tager battet tilbage med et vidt med håndledet, får vægten frem på forreste ben, trækker slaget igennem, træfpunkt ud foran forreste knæ og afslutter med elefanten. We'll be right back.